God aften derude, her er det Jytte Fondue, chefreporter på Se og Hør i noget, der ligner en menneskelevealder. Alle de kendte og kongelige, dem skal I have alt det nye om, fordi de laver altså stadig ballade, selvom I sidder derhjemme. Der er nogen, der har fået nyt tøj, uhada, hvor dæmmeren fra? Ja, det finder vi snart ud af. Der er også nogen, der er knaldet udenom, som syge aber. Nogle er blevet veganere, men der er også få normale mennesker tilbage. Og vi skal selvfølgelig følge det hele på tæt hold. Og jeg har jo altid haft en meget stor fascination af de kendte. Det hænger jo nok sammen med, at jeg selv har trådt lidt op en gang. Så du optrådt simpelthen? Ja. Med hvad? Grus. Grus? Altså, yes. Altså, hvordan grus? Nå, men det gør man jo med, at man tager rundt i forskellige byer på en lille turné, eksempelvis i Skive. Jeg er meget, meget stor hit i Skive, det skal jeg fortælle dig. De er meget store fans af grus. Og så træder man altså op og viser små bunker af grus frem, og hvis de så er heldige, ja, så får de også et lille ekstra nummer. Okay, hvad viser du så i ekstra nummer? Rav. Rav? Ja. Og bedst som de tror, man er færdig, så viser man lige en lille håndfuld grus frem igen. Fordi man skal altid gemme det bedste til sidst. Det er altid sagt. Men det var et prægtfuldt lille show, det skal jeg lov at sige. Men lille, vel at mærke, better keep them hungry. Det har jeg altid sagt. Altid hold dem sultne. Så sådan et show der med grus, det bør aldrig vare mere end 3,5 time. Nok om det, nu skal vi tilbage til de kendte. Det forlyder nemlig, at Christiane Schambo-Møller har flækket nej. Det er tragisk, men det er nu engang virkeligheden. Og Schambo-Møller, det er altså nu engang hende her, som blev kærester med LOC og gik fra ham, blev gift med ham, blev skilt fra ham igen, og fik et barn med ham og blev kærester med ham, gik fra ham igen med ordene, det er fordi mænd er så svære at finde ud af. Og det kan der være noget om.